Jeg hedder Maiken, jeg er Qigong-instruktør, og i den her video der vil jeg vise dig en øvelse, hvor du kan aktivere din energi, men også en øvelse, der er med til at sætte nogle grænser for dig selv. Det er en øvelse, som både aktiverer energien, men også som giver dit rum noget plads. Så ved at bruge øvelsen sådan fysisk, så kan man ligesom skabe lidt mere plads. Så først skal du finde dig godt til rette på dine fødder, så du kan stå og vippe lidt frem og tilbage på fødderne. Finde ligevægt mellem de to fødder, så du står godt. Bøje lidt i knæene, og vi skal stå her og fjedre. Den øvelsen hedder rysttræet eller rystuniverset. Så det er bare om at give den gas med at ryste. Du skal ryste så meget, at du føler, at der kommer en aktivering, men du skal heller ikke ryste for meget, så hvis du har ondt i skulder og nakke, så ryst kun sådan, at det ikke gør ondt, for du skulle kunne slappe af i skuldrene og nakken. Så lad os komme i gang med den. Så vi ryster kroppen, og i starten så lader vi armene være nede. Vi ryster hænderne, som om vi ryster lidt vand af. Og så bruger vi også åndedrættet i den her øvelse. Vi trækker vejret ind gennem næsen, ud gennem munden, hvor vi giver slip, så åndedrættet kan blive sluppet fri. Så vi prøver at give slip i skuldre og nakke lidt, og bruger benene til at fjedre med, ryster vand af hænderne. Og så ryster vi lidt fremad, så lige frem foran os. Og det her det er med til at skabe pladsen foran os. Så hvis der er nogen, der er kommet for tæt på, så kan det føles rart ligesom at skubbe det hele en lille smule væk. Så ud foran kroppen, ind gennem næsen, ud gennem munden, fortsætte ud til siderne, hvor man ryster grænserne, markerer grænserne ud ved siderne, ind gennem næsen, ud gennem munden. Og så opad. Så vi ryster kroppen godt, sætter gang i energien. Og markerer vores grænser, både fysisk og psykisk. Og så bagud, hvor vi vender håndfladen lidt fremad, så vi kan åbne op i brystet. Vind gennem næsen, ud gennem munden. Og vi giver lidt slip på kæben. Og så kan man gøre det lidt mere intuitivt, så man kan skubbe ting væk. Ryst ting af sig. Og så stille den her øvelse af. Og bare mærk kroppen, hvordan energien er aktiveret. Det summer og prikker stikker rundt om i kroppen. Der er gang i vejrtrækningen. Der er gang i hjertet. Kroppen er fuld af liv. Det er dit blod og din chi,
altså din vitale energi, som du kan mærke her. Så den kriblen og krablen, du mærker, er starten på din rejse til at mærke din egen vitale energi, din chi. Den her øvelse, den er rigtig god til at ryste en følelse af sig. Hvis du er blevet overvældet af noget, er blevet bange for noget, der er nogen, der er gået over dine grænser, eller du bare i det hele taget har nogle følelser i kroppen, som du ikke rigtig ved, hvor kommer fra, som du egentlig gerne vil lidt af med, eller have en proces med at komme igennem, så kan du simpelthen ryste dig. Dyrene gør det, når de er blevet jaget af et rovdyr. Så vil du se, at en hjort eller en gazelle, eller hvem det nu kan være, når de har først har løbet væk og kommet i sikkerhed, så vil kroppen lige sige muh. Så ryster de sig for at ryste chok af sig, for at ryste den energi af sig, så de bedre kan slappe af bagefter. Du har nu muligheden for at gøre det her helt med vilje, og når du gerne vil. Så det var den øvelse for den her video. Jeg håber, du nyder den, og kan finde den gavnlig i din hverdag.